Lige foran den bombastiske Grundtvigskirke møder jeg Thomas Viggo Pedersen. Han har været organist fra 67 til 2005, og før ham var hans far organist i kirken. Faktisk den første. Men Thomas vil hellere snakke om stedet, end sig selv og sit virke. Ja, første gang jeg så kirken, der var det kun et tårn. Den blev bygget i to omgange. Først tårnet, som var fattigt i 1927. Og så brugte man det som kirke, og så derefter, efter 27 og frem til 40, byggede man til resten af kirken. Og det kan jeg huske, jeg har gået der i det der byggeri. Altså, Bispebjerg var simpelthen, der boede ingen mennesker i 1921. Der gjorde nede i Emdrup og nede i Uddersløb. Men her boede der, det var marker alt sammen. Man vidste, at det skulle blive bygget, men der boede ingen mennesker der, hvor man ville bygge så stor en kirke. Og hvad var det så, der gjorde, at det var lige her, man valgte at bygge en kirke? Ja, det var et højt, smukt sted, hvor man kunne lægge kirken øst-vest, som kirker skal ligge, og hvor man kunne altså lave en hel byplan omkring kirken. Og det vil sige, at husene omkring kirken og også ned ad bakken, tilsammen danner et stort ensemble. Den er ikke rigtig sådan til at komme udenom. Eller. Den ligger der som en stor klippe. Og alle mennesker, der bor hernede, de har jo selve bygningen som et slags pejlemærke. Altså, det er en stor, voldsom bygning. Ja, men det er også et portræt af Grundtvig. Dels med det lyse sten, og dels med, at den er så stor. Grundtvig betød utrolig meget for alle mennesker, der dengang den blev bygget. Og derfor var den nødt til at være stor. Vi har meget svært ved at forestille os, hvor meget han har betydet, fordi han er gået sådan i blodet, så vi kan ikke rigtig se, hvad der har været. Men han har virkelig sat dagsordenen i Danmark på en utrolig måde. De lyse sten, det var fordi, han var en lys teolog. Altså han synes, at kristendommen var noget, man skulle glæde sig over. Altså, det var ikke sådan noget med, at hvis man har syndet, så er man fortabt, og så er man et elendigt menneske. Tværtimod sagde han, at alle mennesker er Guds børn, og derfor har man grund til at glæde sig.